Cirka 70% af jordens overflade er dækket af vand, og med så meget vand er mulighederne for krydstogtsferie uendelige, og det har danskerne også fundet ud af. I dette program skal vi med på krydstogt fra Singapore til Hongkong, og det er med det helt særlige skib Asamara Journey fra Asamara Club Cruises, der sejler i hele verden og ikke ud fra en bestemt havn, som mange andre skibe gør. Det krydstogt, vi skal på, det er jo med Asamara ud fra Singapore, og så er det en 10-letters tur, hvor vi stopper første gang på Koh Samui, en af de thailandske øer, og så går vi op til Bangkok, hvor vi ligger natten over og faktisk har to hele dage i Bangkok. Så går vi videre derfra til Ho Chi Minh i Vietnam, og der har vi også en overnatning, så vi har mulighed for at komme rigtig ud og opleve Ho Chi Minh, inden vi så går videre op til Hongkong og har to dage på havet. Uanset hvor du end måtte påmønstre et skib og begynde dit krydstogt, kan du vælge at tage afsted et par dage før og opleve den destination, hvor krydstogtet begynder. Det er også helt oplagt på denne rejse, der begynder i Singapore, der er en af Sydøstasiens mest moderne storbyer, men hvor der samtidig er plads til at udforske flere forskellige af Asiens kulturer på ét sted. Singapore er nemlig ikke bare en by, men flere bydele af meget forskellige karakterer. Alt efter hvor meget tid du har, skal du naturligvis prioritere, om det er Little India, Chinatown eller det supermoderne Orchard Road og Marina Bay Sands, der skal udforskes. Naturområder er der ikke meget af, men nord for centrum er der anlagt en imponerende zoologisk have og River Safari, og hvis det er forlystelser og aktiviteter, der trækker, så ligger Sentosa Island også tæt på centrum. Her finder du alt, hvad hjertet begærer af aktiviteter, action, men også muligheden for en tur på en kunstig anlagt strand i den tæt befolkede millionby. Selvom Singapore imponerer med sine moderne bygninger, utrolig rene gader og mange kulturer på et lille sted, så er Singapore også et historisk sted, og det fornemmer man bedst ved den kun 3 km lange flod, Singapore River, hvor